Jeg har familie både i Hama og i Homs, og hver gang man har snakket med familie, så sidder man faktisk med klump i halsen, og man føler sig magtesløs. Man vil gerne hjælpe, og man hører så mange historier, hver gang man har snakket med dem. Og det eneste, man kan gøre, det er at trøste dem i telefonen, og når man har mulighed for det, så sende nogle penge afsted, for det er der også brug for. Men altså, jeg kan ikke gøre mere end det for min familie, og jeg ved, at de har rigtig meget brug for hjælp. Alt den hjælp, man kan forestille sig, har de brug for, og det kan jeg ikke tilbyde dem. Så det er meget frustrerende, men man sidder faktisk og bliver meget ked af det, hver gang man snakker med dem. Hvad tror du, der kommer til at ske for Syrien i 2013? Jeg tror, at jeg venter i 2013. Første halvdel af 2013. Det tror jeg. Nu er kampene rykket ind i Damaskus, så det kommer tættere på. Nu koncentrerer vi os om oprørerne, om kampene, og vælte ham. Og det tror jeg faktisk lykkes i 2013. Og hvis det gør i 2013, hvad gør du så? Så rejser jeg til Syrien, og jeg har det faktisk rigtig mange år siden, jeg har været der. Jeg har kun været der en gang som barn. Så jeg tager til Syrien, og jeg tager mine børn med, så de kan få lov til at se deres hjemland. De har nemlig aldrig været der. Og jeg glæder mig rigtig meget, og jeg tror på, at det sker i 2013. Steffen Jensen, jeg vil ikke bede dig